Ej, hvor fedt. Okay. Idrætsundervisningen skal fremme elevernes glæde og lyst til bevægelse. Mange elever glæder sig til idræt i skolen, men der er også en del, som ikke gør. Nå, er I klar? En nøgle til at øge motivationen for alle er at arbejde med det sociale miljø. I trivsel og bevægelse i skolen, der har vi fundet ud af, at det sociale miljø i klassen er af afgørende betydning for idrætsundervisningen. Det er ganske simpelt, at når eleverne de er trygge ved hinanden, så lærer de også mere. I projektet har vi fokus på læringsteams, at der bliver givet feedback til eleverne, og at læreren italesætter det at gøre hinanden gode. Man må gerne sådan sige, godt spillet, fedt sif. I lektionerne er eleverne sammen i faste teams. Målet er, at teamene når deres læringsmål og bliver bedre til at samarbejde. Eleverne hjælper hinanden med at blive bedre og giver hinanden positiv feedback. Men for at vi også kan gribe den godt, så skal vi også kunne kaste den ved brystkassen. De holder selv taktikmøder, hvor de taler om, hvordan de løser teamens udfordringer og får alle med. Målet er, at eleverne støtter hinanden og har mere fokus på forbedringer end på resultatet. Så husk det her med god teamspirit. Det er det, vi arbejder med. Godt at afleveret, Christine. Derfor kan idrætslæreren med fordel også opstille mål for elevernes sociale kompetencer og rose, når eleverne gør hinanden gode. Altså arbejde med læringsteams i idrætsundervisningen er med til at hjælpe de elever, som i forvejen ikke synes, idræt er verdens sjoveste fag, og som har det lidt svært. Vi skaber fokus på, at det ikke handler om at vinde, men det nærmere handler om at spille hinanden gode, altså give ros for den gode aflevering. Så godt kaldt, Christine! Og det er det, som vi som lærere skal give noget feedback på. Hvad var godt ved den her aflevering frem for, hvor var det godt, I vandt? Okay. Du kan styrke det sociale miljø ved at arbejde i læringsteams, facilitere positiv elev-til-elev-feedback og fokusere på, at eleverne skal gøre hinanden gode. Find mere inspiration på trivselogbevægelse.dk.